Jeg var hjemme og besøgte min farmor her for et stykke tid siden. Det er sgu også dejligt. Jeg kan godt lide at besøge gamle mennesker. Jeg kan godt lide at tage en sort kutte og en læ med. Bare for at se reaktionen, når de åbner døren. Det, jeg virkelig godt kan lide ved gamle mennesker, det er jo, at de snart skal dø. Min farmor, hun er typen, der sådan godt kan lide at gå i kirke. Og jeg er sgu ikke særlig religiøs selv. Det er jeg ikke. Jeg ser mig selv lidt som Gud. Største forskel på mig i Jehova er, at jeg ikke efterlader vidner. Der er sgu nogle fordele ved at være Gud, det er der helt sikkert. Lad os bare sige det som det er. Jeg knipper alt, hvad der bevæger sig. Det ville bare være rart, hvis det også bevægede sig, mens jeg knippede det. I stedet for bare at ligge stille og sige, det er kun min krop, det er kun min krop, det er kun min krop. Men jeg er ikke religiøs som sådan, det er jeg sgu ikke. Der er masser af ting, jeg ikke tror på til gengæld. Sådan noget som shawarma for eksempel, det tror jeg ikke på. Prøv at overveje det her. Der er jo ingen, der nogensinde har købt en shawarma i ædru tilstand. Vi har kun stive menneskers ord for, at det produkt eksisterer. Og helt ærligt, en roterende kegle af kød, det er ren science fiction. Det tror jeg sgu ikke på. Men jeg er ikke religiøs som sådan. Jeg er meget fascineret af folk, der er religiøse. Det er, for eksempel så den der kristne tankegang med, at man gerne vil op i himlen, det er jeg ikke helt fattet. Jeg har det sådan, himmelhelvede, det er jo et spørgsmål om postnummer. Og så kommer det ikke mest an på, hvad ens job er der, hvor man nogle gange ryger hen. Altså hvis jeg røg i helvede, blev sat til i al evighed, skulle sidde med en træfork og stikke til folk, der havde sprunget over i en taxakø, så vil jeg tænke, det her det er meget sjovt i en dags tid eller to, så går det hen og bliver kedeligt. Men det er da tusind gange federe at komme op i himlen og være ham, der bliver sat til at stemme Harper og smøre Philadelphia-mader. Læste om en kirke et eller andet sted på den jyske vestkyst, der er blevet restaureret for ikke så lang tid siden. De havde fået et nyt tag og et nyt våbenhus, som jo er vigtigt, så vi har et sted at stille vores hellebarder, når vi går i kirke. Så har de fået en ny lynafleder. Så tror man ikke nok. Det er sammen en falliterklæring, hvis du spørger mig. Nå, jeg skal til at give mikrofonen videre her lige om lidt. Før jeg gør det, så vil jeg lige snakke om en sidste ting, der virkelig irriterer mig. Jeg håber ikke, Sanne kommer til at lave noget af det. Men jokes, der starter med ordene, kender I det at? Dem hader jeg. Fordi at når man hører sådan en, så bliver vi altid præsenteret for noget, som vi alle sammen kender fra vores egen hverdag. Det gør man aldrig. Altid sådan noget med, kender I det, når man skal barbere sine testikler, og så har man kun barberskum nok til to af dem. Kender I det, når man køber et pornoblad, og ekspedienten i forretningen råber til sin kollega i den anden ende af biksen, hey Werner, hvad koster Fisting World? Jeg har jo købt mere porno, end Ulf Pilgaard har købt selvbrun, og jeg har aldrig været ude for det der, vel? Så er der klassikeren, kender I det, når ens kæreste vil snakke efter sex? Nej! Piger vil jo ikke snakke efter sex, vel? De vil jo bare gerne græde ud i busken i fred. Mange tak skal I have. I har været et dejligt, dejligt publikum. Vi vil være klart til en stor hånd til Sanne Søndergaard. Hej, det er Nielsen. Hej. Hej, hej, det er godt. Hej, hygget jer. Det er slut nu. Nej. Hej, hvor er det dejligt at være her. Hvor er det dejligt, I vil se os. I er simpelthen, det er så fantastisk at komme herned til så mange glade fyre og et par enkelte glade piger også. Eller sure indtil de har oplevet mig. Nej, det er virkelig fedt. Jeg blev spurgt, om jeg ville herned, og jeg er sådan lidt, yes, og sende mig ned til sådan en flok unge mænd i uniform, det svarer jo til at sende mig ind i en slikbutik, altså, hvis slikbutikken var fyldt med unge mænd i uniform. Ej, det må jeg tilstå, jeg har simpelthen noget for mænd i uniform, det har, og der er jeg ikke kredsen, altså det er alle slags uniformer, det er politibetjente, taxichauffører, togkontrollører, blåspejdere, altså det... Det kan jeg godt lide. Nej, faktisk, jeg har lidt et problem med livgardernes uniformer. Du er da ikke høj nok til at være garde. Kom bare tilbage. Ikke at blive fornærmet. Men jeg synes, det er fantastisk. Jeg ved godt, I er garde husar. Jeg ved godt, I har sådan en intal-rivalisering kørende. Og det er så fantastisk, at folk, der kommer fra et sted, hvor man har en blå uniform med en høj hat med fjer i, og sidder på en hest, synes, at livgarderne har noget at skulle høre. Men stadig bruger deres uniform, så synes jeg altså, det er jo helt forfærdeligt. Altså, at være sammen med en livgarde, det må jo bare være... Hvad kan de? De kan lade være med at blinke. Wow.
flot. Du kan blive statsminister, eller kan du så ikke længere. Men altså, det er... Ej, men hold da kæft, mand. Og så deres uniformer. Altså, være sammen med en livgarde, det må sgu da svare til at onanere med en oversized tinsoldat. Altså, det er... Pis ud af min seng, fætter BR. Det er simpelthen ikke godt nok, det der. Ej. Og så også bare det der, de kan ikke. De står vagt, og så står de bare stille. Der er der ingen kvinder, der har lyst til at være sammen med sådan en fyr. Der er der ingen kvinder, der har lyst til at være sammen med en mand, der er mere udtryksløs, end mænd allerede er i forvejen, vel? Hey, skat, hvordan synes du, de her bukser, de sidder på mig? Og så bakker han ind i et penalhus. Altså, det... Så dum. Så dum. Og så har jeg måske også lidt et problem med hjemmeværnet. Men det er ikke så meget på grund af deres uniformer, fordi de er jo meget autentiske. Det er mere det der med, at jeg synes, at hjemmeværnet lidt er militærets svar på en push-up-BH. Fordi indpakningen er jo rigtig nok, ikke? Men så snart man får den af, så finder man ud af, at det er sådan en sammenskrab og overflødig fedt, der sidder alle de forkerte steder. Jeg går i det hele taget ret meget op i, hvad mænd går i, især hvis de ikke har det på. Altså, det er... Altså, jeg kan godt lide op i, at Madillo er en lille smule mere loose, end I er her. Jeg tror, det er, fordi I er ude for englænderne. De er jo psykopater. Det er jo faktisk utroligt, der ikke kommer nogen, der lægger mig i benlås lige nu, fordi jeg står med hat på herinde. Altså, det er helt sindssygt. Op i Armandillo, der går de kun med halvdelen af deres uniform, og det kan jeg godt lide. Især hvis det er den nederste del, der mangler. Jeg er meget fascineret af, hjemme i Danmark er det jo stadigvæk meget populært med de der hængerøvsbukser til mænd. Har I dem derhjemme? Nej. Nej. Ej, det er godt, fordi nogle af dem, der går med dem, ser det ud som om røven er lige ved at jagte bukserne også. Ikke? Det er ikke altid lige køn. Men det er især meget sådan helt unge fyre, der går med de der bukser, sådan lidt pretty boys-agtige typer, som bare sådan selv synes, de er for lækre, ikke? Og så kan man gå ned på strøget og have perfekt udsigt til sådan en 13-årig drengenums. Og det er jo på alle måder utrolig sexet, altså hold op. Jamen, jeg er en gammel gris, det er. Jeg tænker bare, at de der bukser må sgu da være skide upraktisk, for de kan ikke tage tre skridt, uden de skal samle dem op. Det ser sådan her ud, når de går. Jeg tror nok lige damerne tjekker min gangstergang ud. Det er psydæs. Jeg synes bare, det er utroligt dumt at have noget, der hænger så meget, hvis man hele tiden skal gøre opmærksom på det. Det er på en måde. Klamt. Som I nok kan se, så bruger jeg en del sløring i ansigtet, makeup. Det er fordi, at jeg er meget bleg og ikke rigtig har nogen ansigtstræk. Og jamen, det er meget slemt nogle gange, når jeg vågner om morgenen, så er jeg nødt til lige at gå ud og lægge makeup for at finde ud af, hvad humør jeg egentlig er i. Altså, det er rimelig sølle. Og så er fordi jeg gør det, så har jeg meget... Jeg kan godt se dig, selvom du har camouflageuniform på. Altså, det er... Var det kameramanden, der lige gik der? Ja. Nå, det er fordi hun skulle have hjælp til sit kamera, okay. Nu har lige brugt hele Stens show på at finde ud af, hvor on-knappen sidder. Ej. Ej. Kvinder er lige så gode som mænd til sådan noget. Bare ikke til fodbold. Det vil jeg altså have lov at sige. Der vil jeg godt have lov at være mandsjournalist. Nu, jeg er ret glad for fodbold. Jeg har spillet meget fodbold selv i mine yngre dage, hvor jeg havde form. Og det skal man jo ikke, fordi hvis jeg skal spille fodbold, så er jeg nødt til at spille kvindefodbold. Og problemet med kvindefodbold er, at langt de fleste af dem, der spiller det, er kvinder. De går til fodbold, fordi det er sådan en dejlig praktisk måde at holde figuren på, og så kan man jo også låne hinandens hårprodukter efter træningen. Og så er det bare pisse svært at være hende, der går helt vildt meget op i det på sådan en hallo, kom så frem, for helvede, vi skal have trukket den offside, for nu røven med dig, Lone, kom så for helvede. Ej, kan vi ikke lige tage et pause her? Kan vi lige få en time out? Jeg synes lige, vi er nødt til at sætte os ned et øjeblik i en rundkreds og lige snakke om det her. Nej, jeg synes faktisk ikke, det er helt okay, den måde, vi ligesom kommunikerer sammen på hold. Jeg synes, vi er lige nødt til at blive enige om min ordentlige omgangstone. Jeg synes ikke, det er pænt, at der antyder, at jeg har en stor nums. Og hvad fanden er det der offside for noget? Nej, men som sagt, jeg bruger en del makeup. Og fordi jeg gør det, så er jeg meget svært ved at klare sådan nogle mænd, der ikke kan lide kvinder at bruge makeup. Er der nogen af jer herinde?
Godt, hvad er dit problem med det? Du vil hellere naturlig skønhed, og så har du bare verdens største tribal-tatovering der på armen. Det er jo... Det er jo, hvad vi kalder en naturlig Brøndby-skønhed. Det er det jo, det er. Rigt. Men ellers typisk, så er sådan nogle mænd, der ikke kan lide kvinder bruger makeup, det er typisk sådan nogle lidt venstreorienterede militærnægter pædagogmedhjælper typer, ikke? Sådan lidt fodformede sko, guitar, bukserne herop til, ikke? Sådan... Jamen, jeg synes ligesom bare, at kvinder er allermest smukke og sensuelle, når de ligesom bare er sådan helt naturlige. Det er jo nøjagtigt sådan en fyr som dig, så når han så ringer på hjemme hos mig og åbner døren ud, og jeg har ikke makeup på, så siger han: Hej Søren, er din søster hjemme? Eller endnu værre, sådan nogle overforelskede mænd, der synes, deres kærester er smukkest om morgenen, når de er morgengrimme. Hvis I er sådan nogle fyre, så stop med det lige nu, fordi det er pisse utaknemmeligt. Man har brugt 3 timer og aften i forvejen på at lægge makeup og sætte hår og skrue sig ned noget tøj, man egentlig ikke kunne være i. Og så er det alligevel, når man vågner om morgenen med pudemærker i kinden, han synes, man er smukkest. Amen, skat. Dig om morgenen, det er jo simpelthen sådan, at mit hjerte, det... Brister, men jeg kan godt sige dig, du er jo simpelthen så fræk, ikke? Dit hår, der bare sådan er helt ulet, og du har sådan udsvadet mascara under øjnene, og også lige sådan en lille smule indtørret savl på kinden. Det er simpelthen så frækt. Altså søde, det er ikke savl, så... Men så, også hvis man går op i at finde ud af at lære at lægge en ordentlig makeup og sådan noget, så er der kun 2 muligheder for, hvad kan man sige, folk der ligesom kan, folk der er eksperter på området. Dameblade og skønhedsbøsser. Jo, tak for lort. Jamen begge dele er jo rædselsfuld. Altså, jeg er virkelig træt af de der skønhedsbøsser. Det er jo over det hele, altså. Uffe Buchard, René Friis og den værste af dem alle sammen, Ole Henriksen. Nej, hvor er jeg træt af at se på den mand. Så det kan simpelthen ikke være lovligt at smile så meget. Det må jo nødvendigvis være, fordi der er noget hud, der strammer i den anden ende. Altså, det er simpelthen så grimt at se på. Jeg ved ikke, om I kan huske, han havde det der program på TV2, Ole Henriksens Hollywood, hvor han lige i det første program starter med at fjerne hår for Lars Hjortshøjs røv. Det er fandme godt TV lige der. Sidder man der bare og takker sin skaber for, at man har husket at betale licens. Og har sådan 42 tommers widescreen TV. Altså, jo, tak for brun punktum. For satan da. Ej, men det er man jo ikke interesseret i. Nå, så kunne du ikke sidde ned mere. Lars Hjortshøjs røv. Nå, jeg skulle lige op og have en fræk fadøl. Okay, godt nok. Ole Henriksen. Ja, for mig er det også bare beviset på, at TV ikke kan finde ud af at forny sig. Altså helt ærligt, bøsser, der ligesom tager heteroseksuelle mænd under behandling og gør dem til bøsser, har vi ikke set det før? Og det har bare kørt i TV i 1000 år efterhånden. Det startede med De Fantastiske 5. Nu er det så nede i den billige ende. Nu er det kun 1 bøsse, ikke 5 bøsser i 1. Det er et ret klamt billede. Hvis man tænker nærmere over det. Men det kan forklare, at han smiler så meget. Jeg synes bare, at hvis TV de sådan ligesom skal blive ved med at vedholde mig som seer, så skal de overraske mig ved at bruge nogle nye stereotyper. Så jeg ligesom har noget at grine af eller blive informeret om. Jeg synes godt, jeg kunne tænke mig at se De Fantastiske 5 for kvinder. Det tror jeg kunne være et sjovt program. Sådan 5 ultralesbiske håndboldspillere i armybukser og brydeundertrøjer, som bare sådan sparker døren ind til Anne-Sophie smører ned og siger: Så tøs byen, så skal det sættes hylder op! Lyt til skønhedseksperten helt kort her, helt langt her. Og flere fordomme om lesbisk.